Hvad så, vloggen, og velkommen til denne video. In today's episode of Nomination, der skal vi til Allingåbro Motorfestival og JDM-træf. Så vi har det selvfølgelig taget en lyserød. Og så har jeg faktisk også taget 14'eren. Den larmer lidt, fordi at gearkassen bare mangler olie nu. Så det er typisk Nissan. Sådan det er jo bare. Men nej, vi kom i går, så vi har overnattet her i Randers ved en, der hedder Jesper. Så det er sgu meget godt. Ja, han er ikke så fan af BMW'eren, fordi han er også sådan en Nissan-hoved som mig. Han har sådan en Brianes 13'er her. Den er ikke helt lige så sej som S14'eren, og den er også en tand langsommere. Men den er okay. det er sgu meget sejt, så vi har bare missegang, og så kommer drengene derovre i deres MX-5'er. Det bliver sejt. Men ja, vi skal sgu bare til JDM og træf, og så bliver det alting fedt, tror jeg. Det håber vi i hvert fald på. Men vi må se. Der skulle komme nogle tysker og sådan noget der. Men allerførst skal vi til Allingåbro Motorfestival, så det er det, jeg tror, den her vlog bliver, så tror jeg måske jo dem træf bliver efter, fordi ellers bliver det virkelig lang vlog, og det går ikke. Men følg med. Så lige vloggen. Prøv at se, hvor langt vi er nået. Fordi at Jesper, han har smadret sin turbo. Så den der blå langsomme bil, der, den er rigtig langsom nu. Ja, den er ikke bare lidt langsom nu. Ja, den er sgu rigtig langsom. Den er langsommere end mig. Ja. Jeg har fået, skal lige se, hvordan mit liv er igennem mine guldsolbriller. Oj, fuck, det er hårdt. Så blev alting lige mørkeragtigt. Ja. Så det er situationen, nu venter vi her. Vi skulle egentlig have mødtes med en masse andre ude ved, ja, det der, hvor vi egentlig skal holde JDM-træf. Det når vi så ikke. Så vi kører direkte til en superbrus, hvor alle så kommer derud. Vi er i hvert fald rigtig mange seje japser, og så er nogle få forkert mærket biler, som den her. Den er sej. Ja, den er okay. Den kunne være sejere. Hvad mangler den på at være sej? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om vi er opdateret, at hun har fået sådan en stor gearstang og et hjerteret. Det ved jeg faktisk ikke, om vloggen har set. Og lige nu, der snorene er kører, så det ser sejt ud. Nej, det lyder ikke sejt. Men ja. Der er den her over, den er sgu ikke så hurtig mere. Den er alt slow, og nu kommer hans bror, så kan vi sgu køre videre. Så nu kører vi videre. Vi opdaterer. Prøv lige at se vloggen, mand. Så er der sgu bare Japanese cars her. Og så, ja, så er der bare, så er der lige en Mustang og en BMW og en Porsche. Men ellers er det okay. Semi. Porsche'en kunne vi godt have undværet. Og så er der lige en Supra. Stor 2JC. Nej, det er en turbo Porsche. Der kan bare se. Så bare Brian-biler. Der har jeg købt min S13'er af faktisk. Og så lige flere S13'er. De er lidt langsomme begge to. De er ikke så hurtige. Men det er okay. Og så en tøsebil. Med hjertehjul. Flexion on Michelle. Og så mere S13'er. Føj, der er mange S13'er. Jeg kommer til at være en eneste S14'er. Jeg kan allerede mærke det. Så det bliver godt nok. Og så nogle vinterkasser. Prøv lige at se vloggen, så vi skulle komme frem, og vi har bare hele vores japanerhold, mand. Og så dumme Michelle, der kommer i sin grimme BMW, altså. Men det er fandme da hård. Vi skulle bare komme frem her, spiller smart. Med et par tysker og alt muligt lækkert. Så det er sgu da okay. Så er nogen, der lige har en miserkat med. Så det gør noget. Jeg sparer, hvorfor flexer man motorrum, når det alligevel er i stykker? Det forstår man ikke noget af. Så er der bare Supra. Og alt muligt lækkert sejt. Det er sgu da, det kan sgu da et eller andet. Der er bare japanese biler herover alt. Honda, Skyline, og de alle sammen skal med til træf senere selvfølgelig. Tror jeg i hvert fald, næsten alle sammen. Hold da kæft, mand. Mere super. Øj, der er endnu en S14'er. Det skal være sejt. Så er der ræs lige derude. Skyline. Sidste gang, der fuckede jeg op og kaldte det her for en Mitsubishi. Det er altså en Nissan. Det er min fejl. Jeg ligger mig fladt ned. Og så lige noget Gitar. Og så Mosbæk. Endnu en Skyline. NPS'er. Og BKC-drengene er sgu da kommet med i dag. Hvad fanden? Så er lige Jespers brormand i Mustang.
Det er alle de hårde drenge. Det er fandme sej, hva'? Det er altså... Så tror jeg, det her det er Tyskland. Fuck, den her land er sej. Den er altså lidt hård. De er meget dyre, de der julebål der. Og så lige har købt en i alle farver, det er lidt flags. Den er fed, den her. Den er geil, det ser man ikke så tit. Og så en Soara, eller sådan noget. Soara. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. De er også lidt specielle. Det ser ikke ud af noget, men jeg tænker godt, den kan flytte sig med den mølle. Men pink skyline. Det kan jeg sgu da også. Hvad så lige? Så er lige en pink skyline. Det er sgu da ret sej. Så lige Dragon Racing. Den er faktisk ret fed, den her. Den er sgu rimelig bad. Pink skyline her. Det er sejt. Det er anderledes i hvert fald. Så mere. Det fortsætter. Øj! Og den... Den er med for en gang skyld! Og den kører! Og den kører! Den har fået lavet top mount! Så nu... Og det er Gary. Min hedder Harry. Det er Gary. Ja, det er Gary. Ja. Jeg har døbt den for dig. Så er der lige en Skyline fra Tyskland. Den er lige blevet malet om. Så den er orange nu. Med... Ja, det er sådan en ting, han har. Så tror jeg, han maler den rigtig eneste år med sådan noget sjovt haløjse. Og det er maling. Det er ikke fugle, det er maling. Den er flot, den der. Blå farve skyline. Oj, der er meget carbon på. Mias 14'er fra Tyskland. Den er sgu ret sej. Og så en Fiat. Ja, det kan det også, den anden, tror jeg. Og lige en S15'er. Det er lidt specielt at se. Den er sgu også fra Tyskland. Den er sgu en ret fed. Dem ser man ikke så mange af her i Danmark. Og så endnu en PS'er. De er heller ikke sådan mega mange af i Danmark. De fede de hjul der. Blitz. Dem kan jeg gerne have. Men så rig er jeg sgu ikke lige. Så en sej racer Honda. Og så... Det her det er fedt. Jeg vil virkelig gerne have sådan en her. De er sygt seje. Det er lidt seje. Og så går vi bare videre. Der fortsætter bare. Det bliver bare et langt tjek her af seje biler. Øj, den har også en hjertudstilling. Så kan vi gå i år. Hold nu kæft, hvor det fortsætter. Der er jo biler overalt her. Det må være nederne holdt ind og sådan noget, når de her de holder ude foran. Ja, hvad fanden sådan det. Det fortsætter. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal begynde, hvor jeg skal starte. Det er helt sindssygt, hvor mange biler der er. Altså, det stikker fandme af det her. Der er alt for mange. Så lige noget. Det er Mitsubishi. Det var det, jeg tog fejl. Det er ikke smut, det skidt. Åh ja, der er meget glimmer i den her. Kan vloggen fange det? For i. Den blev helt grøn lige pludselig. Den ser hisse ud, den her. Fuck. Så lige endnu en S14. Jeg er sgu også fin, den her. Rigtig fin. Flot. Jeg skulle lige nys. Det er sgu kære, ikke, gutterne? Vloggerne. Så er der bare, jeg ved ikke, jeg tror måske det er motorcykelræs, der er derude. Ja, der er alt muligt her. Der er træk-til-træk, motorcykelræs, skaderæs, drift og alt muligt, så vi skal finde med en hel masse. Så lige en sej guldsugelbank. Den er sgu ret sej. Den er lidt fæg. Og så er der Uber. Han har købt en Skyline. Jeg ved ikke, hvor den holder henne. Så den holder nok et eller andet sted her. Kan jeg forestille mig. Så det kan vi godt lige vurdere på. Vi må se, hvad fanden vi finder på at vlogge her. Og prøv lige at se vloggen, jeg har fået blå hørseler. Det kan jeg sgu da en eller anden. Og så til det nye blå rat. Det hjælper på det inde i kabinen. Blå bur, blå hørseler, blå rat, blå gearstang. Jeg ved ikke, hvad mere jeg skal lave. Nej. Skal vi egentlig ødelægge min rode, for jeg har måbet? Og hvad? Skal vi ødelægge min rode, så jeg kan åbne min? Ja, det kan du godt. Ja. Det kan du snilt. Øj, så er der lige Mikkel. Goddag. Han har taget sin racerbil med. Den skal bare lave her meget julespind senere. Hold da kæft. Og så, ja, så skal vi lige se, det her det er jo en mission i sig selv. Prøv at se Michels rode her. Jeg holder den. Bare rulle ned. Okay, jeg tror ikke, du kan rulle mere ned end det her. Det bliver der. Bærer ting. Og så jeg ved ikke hvad jeg skal filme. Men vi finder på noget. Prøv lige at se den her. Den er satme fed.
Føj, den er fed. Den er virkelig sej, den her. Det er altså bare en lille racerbil. Føj, hvor er den fed. Og så lige white body og alt. Den er altså lidt hård. Så lige noget Audi, det fatter vi ikke noget af alligevel. Men jeg tror egentlig, vi skal den vej, så ja, vi opdaterer. Og skulle bare komme herind og se på noget American Muscle. Ja, det er store biler. Der er ikke sådan helt meget for mig. Det er ikke lige nogle biler, jeg har nogensinde i mit liv har drømt om, eller bare tænkt, det er det fedeste i hele verden. Ja, kom ind, den er okay. Det var sgu ikke, jeg fatter ikke noget af det, så jeg kan ikke sige noget. Den der kan jeg godt lide, fordi den har tag på. Jeg vil ikke have nogen tag. Jeg kan godt lide tag. Så skulle du have ligesom en hvide henne, hvor den har bagenden på, men du kan tage toppen af. Ja, det er også højt. Sådan noget takketag. Det kan jeg godt lide. Så får vi næste en. Ja. Vi kan ikke filme race endnu. Ikke endnu i hvert fald. Men ja, det fatter vi ikke så meget. Hold kæft, der er mange mennesker her. Pua. Så skulle det i hvert fald være sådan noget nyere Dodge halløjse der, jeg skulle have, hvis jeg skulle gøre noget. Så skulle det bare være en Hellcat. Men ja, jeg tror desværre aldrig nogensinde, jeg skal have en amerikanerbil. Det er sgu ikke lige mig. Desværre. Prøv lige at se, hvad der bare holder i ommeblokken. Det er fucking hårdt. R8'er på i hvert fald luften om morgenen. Sort vindue foran. Fuck, den er chef. Ægte Batmobil. Fuck, den er hård. Det kan jeg sgu gerne eje. Sygt, den bare holder hjemme bag ved at gemme. Der er nogen, der ringer til mig. Prøv lige at se airbloggen, så har vi sgu bare bundet en masse drift os. Der er lige Oj, det er Superjonna, der er i år jo. Og hans dame, hun har fået sådan en lyseblå en. Den ved jeg ikke, om jeg har blogget. Der er jeg ikke, for jeg var ikke med til at se sag til det. Så det er bare Superjonna, der er her. Går vi bare og filmer en masse Puha, det er altså hårdt at gå. Jeg har allerede fået pust. Jeg har virkelig mange brystsmerter. Så det er godt nok jo. Jeg dør nok en dag. Så er der lige en Mercedes. Den kan da også et eller andet. E36 og en RX-7. Tror jeg. Nej, det er en Supra. Celica Supra. En Compact. En Sedan. En Brian Cass. Den er faktisk ret fed, den der. Den var lidt sej. Jeg ved sgu ikke lige, vi skal finde vores drenge. Alle vores drenge, de er også hernede et sted. Og lige endnu en Brian Cass der. Hvor kæft, hvor er der mange biler, mand. Puha, det er altså også helt hårdt at gå og kigge. Lad os se, hvad for nogen vi finder. Så er der sgu lige en Brian. Lille 46 eller lidt. Fed farve. Oj. Og så lige en E92 med LS-swap. Det er ret sejt. Det er ret sejt. Hold kæft, en stor turbo. Det gør der et eller andet. Så en 46 med Pandem. Se, så finder vi endelig noget sejt. S13, hvad så? Fedeste drifterkast, sådan en er. Lige en 46. Endnu en 36. Den er også fed, den der. Fedt build. Og så er der Düring Drifting. Han, jeg tror, han er ude at køre, for der mangler en bil. Men det her, det må være den hurtige af dem. Det må det være. Den har han lige fået lavet. Den er sgu let, Brian. Hold kæft, de er travlt. Det må være sjovt at være drifter. Så er der bare stress på. Godt dækker mig. Så lige, det er også lidt sejt. E92, føj en snegl, den har vi bare. Stor V8'er. Kæmpe turbo. Den er godt nok huha. Den lugtede også lidt varm. Så er der et tight drifting. Åh ja, en snegl. Føj. På den Mercedes der. Den er rimelig seriøs, den bil her. Hold da kæft. Har bare gang i blæseren. Er du gal en køler? Vi skal lige filme det. Vi går lige ind i deres pit. Føj. Hvad så? Der er større end motoren. Så får vi lige vejen for, at de skal dække op. Du skal også ud. Prøv lige at se en Brian, mand! Oj. Det var lige Hermansen. Hermansen Drifting, tror jeg, hedder det ikke.
Og så er der lige... Ej, det er så træt her. Den har lidt startproblemer, men det er okay. For den er virkelig sej. Fuck, en wang den har fået på. Fuck, den er fed. Og så er der lige drengene, mand! Det er sgu da JD! Den er blevet flot! Hvad? Nej! Jo! Nej! Jo! Hvorfor ikke? Overhovedet ikke! Den er de, der er blevet sej, eller? Ja. Men den er flot! Prøv lige at se en flot coupé her egentlig. Vi skal overfilme her. Prøv lige at se en køl, mand. Og de er bare i gang med at skrue som altid. Det er den der. Hvad så din køl? Hvad så? Fuck, det boost, mand. Hvad har du ødelagt? Det er Snap Nation budget. Det er mit budget. Så laver man det sådan der. Og så er den der, det er Floyd. Så... Tju. Hvad er det for en filmbord? Det er sgu da godt nok. Hvad, skal I ikke køre? Har kørt. Men hvorfor skruer I? Det kunne du have gjort i går. Det blev lidt varm i dag. Der har vi lige gået. Det, det er byggeren. Har du taget klistermærker med? Ja! Nedbilen. Nedbilen, du er blevet behentet. Ja, vi får dem hentet. Fuck. Så vi skal lige ud og hente nogle stikkers. Åh oh, ja, en frontspoiler. Hvad siger jeg bare, fuck? Chef. Nu er det sendt! Fuck, det er sejt, det der. Ja, det er lidt hårdt. Vi skal lige hente nogle stikkers til kål. Så... Hele vejen den vej igen. Ja, i den her varme. Føj. Oj, der er en Lamborghini, den skal over filme. Så er der også lige en eller andet der. Fuck, den er sej. Så lige, kan I lige forestille jer mig en Lambo? Det kunne være lidt hård. Hvor kæft, en bagud. Det har jeg aldrig set før. Det ser godt nok dumt ud. Det er jeg ikke så meget fan af. Den der lille spoil. Ej, det går ikke. Oj, stor 46. Det kan jeg sgu godt lide. Og det er en tøs, der kører den. Der kan du lære lidt. Hun har... Der er Hermansen! Prøv lige at se en flok brierne, mand. Det er alle de lave drenge. Hold da kæft. Den der er bare altid sej. Den er også sej. Alt er bare sejt her, det er lidt irriterende. Der er... Oj, og den der er kommet ud. Det var den, der var grå, tror jeg. Ja, den er blevet sådan noget sandfarvet nu, så det er da meget sejt. Anderledes. Så lige, den er flot. Lilla. Og så er der foliedrengene. Ja, de er lidt irriterende sej. Men hvis nogen spørger, så er det folie. Ja. Ja, folie. Han er fattig, det ikke lige at lave logoet her. Jeg er på vej. Ej, den er lidt sej. Men kun lidt. Ja, det er ret. Og så ryggen af carbon også. Ja, det er også fuld. Ja, det er også fuld. Se, de siger det selv, jeres venner. Det er ægte folie. Og så går vi sgu bare her tilbage. Så er lige en brandbil. Ja. Hold kæft, hvor er der mange biler, og det er sygt varmt. Det er fucking varmt. Det er virkelig varmt. Fuck. Prøv lige at se drengene her, så har de alle sammen fået lavet det her hashtag hurtigt en snip. Død turbo. Den der, der er gearkasse eller et eller andet kaput, så den kan kun køre i anden og i tredje gear. Og han også et eller andet sted har det. Og hvem har det ellers? Jeg har faktisk fået det, jeg har bare ikke sat det på. Michelle har fået det, hun er i hvert fald ikke hurtigere. Så de alle sammen, de vil ønske. Det er blevet sådan en ting, at man skal have et stikker, hvor der står hurtigere end mig, men det er bare fordi, de vil ønske det. Jeg har spist den der. Jeg har allerede spist den der på vej herude. Jeg har spist din mange gange. Hvem har det ellers? Det ved jeg ikke, hvis der er andre, der har det, så er jeg garanteret at spise dem. På nær superne, dem har jeg ikke spist. De er... Det der tøjet sæt, det virker lidt for godt. Du skulle have fået en lysrød folie til forlægterne. Jeg vlogger dig. Det kunne have været sejt. Skal du lige have race, Mikkeline? Nej, stik! Hvis du kan du ikke lave noget god content, og så smadre den side derovre? Ind i en band. Jo, skal jeg.
Nej, nej, nej. Jeg filmer, når I kører galt. Ja, vi gør. Så er vi sgu bare gør det til noget F. Heldig, så er det halsen ned, så kan vi tage to larm, der er her. Smide damer her. Vi filmer bare noget drifting, så lægger vi noget musik over. Prøv lige at se en vognvloggen. Føj, den er blevet for krom. Hold da kæft. Ja, ja, jeg vlogger lige krom. Et eller andet. Den er godt nok krom. Jeg synes, det er lidt sejt. Det er i hvert fald træls. Jeg synes, vi er blevet kærester og alt muligt her. Så det er ikke. Og så er der en eller anden der. Ja, den har vi også næsten filmet et par gange. Vi skal den der vej. Fordi vi skal op til Lærke. Vi skal op til Færgås. Prøv lige at se, så vi skulle bare komme herned igen, og vi har fundet det selveste Mikkel During. Han har lovet, at vi skulle høre det her lort nu. Glimmerbræ-session her. Er det nu? Er det ikke, eller hvad? Ja. Er det med, du alligevel? Ja, det er det, du er enig. Okay, det er fint. Nej, jeg kan ikke flytte mig. Hallo, så tænd den! Ikke nu? Jo, nu! Den skal nå at blive varm. Det er den allerede. Vi tager på kulden der. Vi skulle høre den. Vent 5 minutter. Der er lige mekaniker, der skal skifte noget først. Vi er op til 5 minutter. Og imens Turing han lige tager sig sammen, prøv lige at se en fucking wang, mand. Føj, hvor er det fedt til den comeback. Hvad så lige? Er du gal, den er ikke for sjov? Og prøv lige at se hovedselerne, Michelle. De har lyserøde hårsæler. Skal vi se noget sejt? Føj, den er hissig. Det er ikke engang plastik, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk, der er ikke nogen, der har penge til noget rigtigt. Er du gal en spoil? Jeg er fan. Det her, det er den fedeste drifter. Punktum. Du er den sejeste drifter. Der er en lort der. Der er ikke noget her, der er sejt i forhold til. Det har jeg vurderet. Fuck, det er hårdt. Hvad? Lovbloggen! Så er vi fandme bare på vej videre fra Allingåbro Motorfestival her. Super fed vand. Der er fandme sejt. Jeg fik ikke filmet så meget drag race eller traktortræk, men det er altså heller ikke så meget vej. Vi fik filmet en masse drift.
Ja, det var noget tid siden også. Men nu er vi på vej videre til privat JDM-træf, men vi tænker bare at lave en vlog for sig selv. Det bliver lidt sejere så. Lidt mere køretid. Så ja, det skal nok blive sjovt. Der tror jeg, der skulle være en masse af de japsop-biler, der skulle lave noget spinhjul og sådan lidt. Så det skal nok blive lidt sejt, tror jeg. I så fald, så tænker jeg bare, at I lige smider et like og subscribe til kanalen. Ja, gå ned i beskrivelsen. Der er link til tøj, stickers og you name it. Om ikke andet, så tusind tak til alle jer, der var inde og sige hej. Og som købte klistermærker, eller om det bare var at få et gram, det er mega fedt det hele. Men nok om alt det. Like, subscribe, og så ses vi bare næste. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25, I'm thanking God for letting me see in 20.